Fuck, ich nehme noch Piss. No. Ja. Hallo zusammen und willkommen zu weit mir nein. Ich nehme das auf was Bälle, alles für die lieber betonen. Der der will einen Vlog. Ich würde das gerne spinnen, wenn das war so ein lieber Vlog, für die ich Lust. Das ist noch der ich gerne leo. Ich kann es gerne lieber sehen, das selber efter. So. Und das ist auch noch der ich best lieb, so der ich leo und der dafür leo das. So. Und nu skal jeg tage rens mit ansigt. Au, for kraft, ved mig. Au, nu skal jeg tage vaske mit ansigt. Fordi som I kan se, så er det gået rimelig galt. Fordi jeg var til fest, der drikker man alkohol. Eller det gjorde jeg i hvert fald og mine venner. Men ja. Og så har jeg ikke fået renset min hud de sidste par dage, så det vil jeg gøre nu. Og så spiste jeg chips i går, så har jeg fået de her. Måske så er jeg okay, så lige nu der er nede i kælderen, og fuck, det her er faktisk tøj i kælderen. Og lige sådan, ja, det er fordi, jeg lige skal noget hente og tøj. Fordi så tænker jeg lige, at jeg vil gå i bad, fordi at, jeg har ret fedtet hår, og jeg føler mig ret klam lige nu. Og inden jeg får min mens, hvilket jeg ikke gør endnu, men ja, det gør jeg først den anden ved den 21. så er det fint nok. Så har jeg lige tænkt mig at bruge, inden min menstruation kommer. You know, ej, det er shit. Det er ked, det er lige meget koldt. This on today. My husband, Smash. Oh, how buddy. As we spread through. Kan du den her på i dag? Ej, hallo, her kommer der lige en funny story i går. Før jeg fik min YouTube-kanal sådan overhovedet startet i foråret eller efteråret, før jeg fik min YouTube-kanal, der filmede jeg sådan nogle små korte videoer til sådan nogle sange. Hvor jeg sådan lavede en morgenrutine eller en aftenrutine eller et eller andet i går. Så lavede jeg en aftenrutine i går, der hvor vi boede før. Det var sådan en virkelig lille badeværelse i går, men så havde jeg stillet min telefon her i vindueskarmen i går, og så badet lige her i går, og toilettet var lige her. Det var virkelig sådan en lille badeværelse i går. Jeg vil fokusere for hende. Ja tak. Så filmede jeg, at det er så pinligt. Jeg synes, jeg er så glad for min mor, jeg gav mig lov til at på YouTube dengang. Nej, det var Jeg kan bare huske det. Jeg filmede mig selv gå ind i badet. Altså, jeg, her var den. Så gik jeg ind, og jeg kunne se min babbelukker. What is wrong with you, Emily? Men ja, det var lige en lille funny story. Fuck, jeg ligner noget, der er klamt. Nu tager jeg altså det her hår ud, og man kan bare virkelig mærke på mit hår, det er sådan klamt. Nej, hvor ser du? Men i dag, der er det faktisk den 12. november, og Nicolaj Damhus er en fødselsdag i dag. Så tillykke, Nicolaj. Ja. Jeg vil bare lige høre så på ham. Han er god. Han er meget god. Nu vil jeg høre noget musik, imens jeg går i bad, og så ses vi egentlig bare bagefter, jeg har været i bad, og ja. Jo. Big shock. Boom. Skjør. Nu er vi kommet hjem fra skoven af. Godt. Fransk brød. Okay, så kaster vi med griberen, og så ey. Oh, very cool, right there. Yes. Jeg kan også gøre det igen. Bare med et stykke fransk brød. Nej, det gør du. Er vi klar? Nu er vi gået under regnen. Min unge har lavet en sang. Ja. Yeah. Med ingen autotune, faktisk. Det skulle jeg appen, jeg har brugt for den gang. Det var faktisk ret varmt det der, fordi nu har jeg spist sådan der 4 stykker franskbrød. Og så spiste jeg nudler med dip bagefter. Og nu har jeg det som sådan nærkeligt varmt. Ja. Okay, prøv lige at se den her slime. Det er sådan en mega flot lille, og så er der glimmer i. Og ja, jeg har selv lavet dem, så. Men det er fordi, jeg har taget sådan noget modellervoks i. I love it. Jeg ved ikke, hvorfor der er bare et eller andet, der er mega satisfying over slime. Der er nok også mange, der synes, det er varmt. Jeg elsker det. Jeg er så mega excited for jul, og jeg er mega excited for december i går. Jeg glæder mig mega meget til den 1. december. Og jeg er allerede mega excited, fordi jeg skal også have mit juletræ ind i dag. Det kommer jeg også til at se mig pynt. Ja, yeah. Nu finder vi noget musik. It's fucking great. Efter en af kalder hun mig baby. Det kunne godt blive os to, ja. Heldig. Ja, du er heldig. Gå ind og følg min Spotify. Og gå ind og hør min playlist. Der er masser af godt musik. You look like fucking shit, Emily. No you don't, you look fucking hot. No you don't, yes you do. December, stiff in your league, yeah.
henter jeg altså mit juletræ. Og så tror jeg, hvis lige vi hører julemusik, imens vi pynter mit juletræ. Pynt mit juletræ. Og jeg skal altså lige have et jakke på nu. Så skal jeg lige have nogle sko. Har jeg ikke nogle sko herinde? Jo, herinde har jeg. Okay, jeg tager lige mit flip-flop. Om på en anden side. Den ligger lige pænt op. Og derfor er jeg den sang, den er god. Åh, Christmas. Hvor skal jeg overhovedet stille derhenne? More than you could ever know. Jeg kan bedre lide den version med Justin. Shady with you under the Christmas tree. Nå. Ej, jeg ved fandme ikke, hvad jeg spiser. Jeg har det fucking dårligt. Ja, jeg tror, det vil sige i hvert fald, der er nok her. Oh, girl! Better let your heart be your guide, my darling. Det er smart. Prøv at se. Så mange funktioner har den. Er det ikke fine? Den her op. Det er godt nok grimt, det her. Hvad laver jeg? Ej, nu tager jeg det her ud. La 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 la. Okay, så skal vi lige have det her. Super! Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell swing. Rigtig, du bliver nok sur, når du ved, hvad jeg har lavet imens. That's the jingle bell. That's the jingle bell. Hvor er jeg dum? Juletræet på gulvet, og nu er julekuglerne i stykker, eller i hvert fald to af dem. Sygt godt. Jeg skal lave fremlæggelse til i morgen. Fremlæggelse skal være 40 minutter. Prøv at se med juletræ. Isn't that nice? Okay, så lige nu der sidder jeg egentlig og har musik, mens jeg laver min fremlæggelse til i morgen. Eller ikke kun min, men mig og Rikke og Mianas. Fordi vi har haft projekt sidste uge, og så skal vi fremlægge det i dag. Nej, det er så godt, det går i morgen. Jeg vil bare lige give en update, fordi det er længe siden, jeg gav en update. Så ja, vi ses i næste update. Prøv lige mine hænder, ikke? Og de er så f***ing tørre, kan I godt se det? Okay, så jeg fik altså ikke lige filmet en outro i går. Jeg fik heller ikke filmet sådan virkelig meget, efter jeg viste, at jeg lavede lektier og sådan noget. Jeg håber egentlig bare, at I synes, at vloggen der var hyggelig og sjov at se. Hvis I kunne lide den, så giv mig meget gerne et like. Og ja, jeg sidder lige og leger med min slim. Det er fedt. Og husk selvfølgelig også at subscribe til min kanal deroppe eller dernede. Og så er det egentlig gerne tilbage at sige, at vi selvfølgelig snart ses igen. Hej hej.